Du skal dø, spejder. Du ved for meget om vores organisation. Imidlertid ønsker vi at kunne fjerne os ubemærket i ubemærkenhed. Så du må afvente døden en halv times tid. Kom med benzintønden. Vi hælder lidt krudt rundt om lyset her. Og når det er brændt ned, vil der ske en eksplosion af bange. Du er i en anden verden. Fint, at du bevarer de gode humør under alle former. Jeg foretrækker denne, men jeg har vel intet valg. Fint, at du bevarer de gode humør under alle former, spejder. En halv time senere sker det uundgåelige. Baum springer hele hytten luften. Men ved du hvad, jeg var næsten gættet på, at spejder han er gået løs på den måde. Begravelsen sker i nærværelse af spejders medarbejdere, siger jeg. Stakkel spejder, han elskede risikoen, men denne gang stolede han for meget på sig selv. Bill, vi må bede præsidenten om at tildele ham en medalje. Selvom han er død, vi vil aldrig glemme ham. Vores bedste agent. Efter begravelsen tager chefen til Det Hvide Hus for at deltage i et nyt møde med præsidenten. Undskyld forsinkelsen. Jeg kommer fra kirkegården. Jeg har hørt den triste nyhed. Han vil få en medalje i memoria. Havde han opdaget noget? Ja, og derfor døde han. En skam, at han ikke fik afgivet rapport. Hvad kan vi så gøre nu? Eftersom luftvåbnet ikke kan tændiggøre atombomben, ser jeg ingen anden udvej end at betale. Fristen er udløbet. Tak, mine herrer. Vi giver Fort Knox ordre til at betale. Endeligt et nyt særblad farver. Kender du Bessie? Bessie er en collie-hund, og sammen med sin herre oplever han en masse spændende. Bessie er det der. Det har jeg også. Den har jeg også. Der er noget, der hedder Bessie. Det er der hedder Lassie. Undskyld. Cola her. Skål. Men det er godt, at vi kommer til at skal bruge 10 minutter mere på at læse op. Var det de der Bonanza? Maverick, de er West Basie her. Der har vi den der. Det er et Basie samleralbum. Det skal vi også have læst sammen, at du siger, der må være mange i. Alt sådan noget her, jeg købte jo. Det kan også være, at det er hyggeligt at læse den her. Vi er nu lige midt i, når det er en, der er farver, det her. Jeg tror så, at der mangler en masse sider af den her, jeg er blevet snydt igen. Jeg ser, at der er ved at starte på side 13 her, så det kan i hvert fald ikke passe. Album nummer 2 starter side 13, og det er så i farver. 25. Hvad starter en ny en her? Bessie her. Nummer 45, så er der en abe-historie her. Yes, jeg kan ikke bladre så godt på den måde her. Nej, det er sådan blad Bessie her. Men et der nummer, der er så mange, jeg ved ikke hvor mange, der skal nok mange blade i. 5 blade i eller sådan. Det kan vi finde ud af. Der er et her. Et, hvor der mangler 12 sider. Der er
blade her. Jeg mangler en masse sider på denne her. Så er der blade her. Og så går det til feltet. Så er der blade lige her. Ikke noget sidertal. Der er to. Og så blade nummer 3. 3 og 4 og 5. Der er 5 blade i. Og så er det farver. Det er sådan sjovere at læse. Det må vi lige læse en anden gang. Ikke det, vi sidder og laver nu her. Men det er sådan nogle farver nogle her. Så ned med den igen. Men det er jo ikke noget, det køber jeg kun lige til billigt. Men hvis jeg kan få sådan et for 20 kroner med 5 blade i, så er det jo ikke så mange penge. Så det er jo er det 4 kroner stykket og sådan noget lignende der. Det er sådan noget jeg køber, det koster ikke så meget. Men det bliver altså fordi der er mange, der er mange hundrede af dem jo. Der er mange flere tusind og sådan nogle her. Selvom de kun koster et par kroner stykke, jamen så bliver det mange penge, når man køber 200 blade til 300 kroner stykke, jamen så er det jo 600 kroner, plus 100 kroner i porto, det er 700 kroner, og så det er jo så kun 200 blade, der findes jo mange tusind forskellige. Yes, det er så basic, kan du godt købe nogle flere af dem. De farver der. Lidt senere har du fundet den. Det ved jeg ikke, at hans stok han leder efter. Men der er han jo igen der. Ja, den er her. Og den er helt. Vi kan fremkalde fotografierne. Bliver interessant at studere dem nærmere. Lad os vende tilbage til vognen. Hvordan gik min begravelse? Fint. Præsidenten var meget berørt efter den triste nyhed. Han blev rasende, når han hører sandheden. Han tilgiver os sikkert, når vi har reddet New York. Her er billederne, chef. Hvorfor ønsker du at spille død? For at få arbejdsro. Forbryderne tror nu, at den hellige grav er velforvaret. Haha. Her er manden, som talte i tv. Vi lader dem straks arrestere. Nej, så vil chefen give ordre til at udløse bomben over New York. Det er bedre at holde øje med dem. Når de så har fået pengene, kan vi uskadegøre hele banden og deres chef. CIA stiller et jetfly til Spiders disposition, så han kan flyve til Australien. Det er den der Starfighter. Jeg tror, det hedder F-104. Jeg kan ikke huske, Danmark har haft den. Måske. Basen ligger i Simpsonørken i Nordaustralien. Men du kan ikke udrette noget alene, Spider. Jeg må hellere underrette de australske myndigheder. Nej, lad mig klare dette alene, chef. Husk på, at satellitten stadig befinder sig over New York. For resten, her er et par oplysninger fra Europa. Leutnant Fischer, ejeren af huset, hvor Barry bliver myrdet, har forladt hæren og taget til Australien. Så mødes vi utvivlsomt dernede. Efter ankomst til Adelaide
lejer Spider en lejlighed, der ligger over Leutnant Fischers. Interessant udsigt. Ved hjælp af sin stok sender Spider en miniatyrmikrofon over til Fischers vindue. Nu kan jeg lytte til alle samtaler. Han kan simpelthen skyde små mikrofoner ud, som sætter sig fast på vinduer. Og der kan skyde giftpil. Og der er en mikroskop i. Så gør der klar, Fischer. Vi flyver til basen om 2 timer. Skal vi lære dig i lang tid, professor Schultz? Der er skrækkelighed i ørken. Vi skal være der, indtil vi har fået pengene. Eller indtil vi skal tilintetgøre New York. Det er uhyggeligt perspektiver, professor. Få et skrubler, Fischer. Det er for sent at bakke ud nu. Vi ses senere. Professoren går, og Spider aflægger så besøg hos Fischer. Bliv ikke nervøs, Fischer. Gassen er ufarlig. Han har simpelthen en lille beholder med sovegas. Som så skal han da i hvert fald ikke selv lige trække vejret her. Det er simpelthen gamle Cessna 172 fly. De gamle der, men de kan man også købe. De flyver rundt endnu, dem fra 70'erne. Og de blev solgt brugt jo. Den næste halve time får Spider alle de oplysninger, han behøver. Så gør han sig klar til at indtage Fischers stilling i forbrydernes plan. Jeg er en ven, Fischer. Du ønsker ikke, at 12 millioner mennesker skal dø, vel? Fortæl mig navnet på alle organisationen, samt alt, hvad du ved om basen. Gassen er en blanding af sandhedsserium og et middel, som får offer til at glemme alt, hvad han har oplevet inden for en vis periode. Nu ligner jeg ham på en prik, men for en sikkerheds skyld må jeg hellere tage solbrillerne på. Og på det fastsatte tidspunkt. Hvorfor har du en stok med, Fischer? Jeg glæder på trappen. Intet alvorligt. Da flyet nærmer sig et sted, som Fischer har fortalt Spider om, sætter Spider sig i kontakt med kontroltårnet. Du kalder lygtemand. Jeg er ved 3E15PX. Vi hører dig, du. Brug landingsbane AB37. Nu store præmiekonkurrence. Seriemagasinet. Over 2.000 flotte præmier. En minicykel, det er toppræmien. Sådan en har jeg haft engang, sådan en minicykel. Philips transistorbåndoptager, komplet med kassetter og mikrofon. 2 transistorradioer, 25 dykkeure, 100 grammofonplader, 300 bøger, 500 jungle, lykkepakker, beatplakater, 500 pakker, frie eksemplarer, Bessie, det er det blad, har vi, og Søren Spæte. Seriemagasinet nummer 47. Alle læser. Selvfølgelig, fordi det er Danmarks bedste serieblad. I hvert nummer 67 sider fyldt op til randen med spændende læsning. Hver torsdag er det SM-dag. Altså SM, det er seriemagasinet, ikke sadomasochisme. Det har jeg også, det blad. Og skal vi tage lidt mere cola? Hvor mine briller hen? Mine briller er væk, så kan jeg ikke se noget her. Eller så de røget på gulvet, eller hvad?
Det var dog mærkeligt. De ligger heroppe der. Så jeg skal ikke lægge mine briller for langt, men den der seriemagasinet, den der har jeg, ligger lige derinde. Men det er altså ikke alle mine blade, der ligger, så jeg lige kan gå hen til dem. Men de ligger tilfældigvis her. Øverst her. De ligger her. Seriemagasinet her. Og men altså ligefrem har nummer 47 også der. Så skal jeg lige bladre igennem der. Det kan da godt være, at jeg har nummer 47 eller 48. Hvor den der konkurrence er startet. Jeg har mange af de her. Det er 144, 45, 162, 63. De ligger faktisk i nummervognen 210, 215. Det er 144 til 215. Så der kan måske også købe flere af dem. Ah, der er mange flere, jo. Det var ikke sådan lige det, du skal kigge på, men der er ikke sådan nogle regler for sådan. Det er sådan, jeg lærer. Nu ser jeg, hvis jeg skal filme noget, hvad der er for noget. Ej, det er en af de 47. Jeg skal lige nu så stille. Jeg kan ikke gøre sådan noget med det kamera. Det er jo stort. Du er ikke sådan actionkamera. Se, det her det er nummer 42. Så det har jeg skam måske. Hvis nummeren går op af, så har jeg det seriemagasinet. Nummer 42, det er så en af de ældre numre. Det er så nummer 47, den starter, den der stor præmiekonkurrence. Lige se, hvad der er i bladet her. Ja, det er så nummer 70, det har jeg så ikke. Det er alt muligt. Steve Roper, hemmelig opgave, det kunne jeg nok også læse op af de her. Det kan godt være, at der ligger flere seriemagasiner dernede. Nej, det med her kunne jeg også læse op af, selvfølgelig. Her har vi en Lotus Ford-racervogn her. Står det med det her frist for 70'erne, de her. Ej, det må være fra 1969, den her. Gag-gag-gade 13. Det virker, om der er sådan noget, der var sådan en sjov en. Jeg kan ikke huske den, der tegnede samme måde. Jeg kan ikke huske den tegneserie, som også er tegnet på sådan en gag-gag måde. Jeg kan ikke huske det. Jo, jeg kan huske tegneserien, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Ja, den er fra 1970 også. 1970, men det er før den her konkurrence. Nej, der er sådan en kendt tegneserie, der er tegnet på sådan en gag-gag måde her. På sådan en komisk måde, hvor de gør alt muligt. Slår så hele tiden og sådan noget. Den der måde der, det virker den samme tegner. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er så nummer 42 her. Så nummer 70. Jeg har også nogle, der er flere derinde. Det er så nummer 42, hvad den lige den laver der. Så enten er den næste pose, er det så endnu lavere nummer. Ellers er det højere nummer. Ellers så har jeg ikke lagt mig over, det finder vi ud af lige om lidt. Nej, det vil jeg godt købe nogle flere af de her. De her seriemagasiner. Så det skal ikke sådan gemmes for langt væk, fordi jeg har ikke læst dem endnu. Det
mere, eller en hel pose mere her. Og det er så nummer 218 her. Så dem er der så altså mange af.